Jakob Poulsen, det blev en meget fysisk kamp i Aarhus i dag. Hvordan passede det her? Hvis vi ser på kampen, så passede det altså ikke ret godt, fordi jeg synes, vi leverede en ret dårlig kamp. Specielt første halvleg var rigtig, rigtig dårlig. Så det var ikke lige det, vi havde ønsket, men altså, når det nogle gange bliver det, så må vi også bare være bedre til de parametre, og det var vi ikke i dag. Hvordan dårlig, og hvordan kunne I have været bedre, mener du? Ja, med de gange, hvor vi vinder. For det første skal vi vinde mange flere anden bolde. Altså, vi ved, at de spiller langt på Duncan, og så tager de den derfra. Og når vi ved det, så skal vi bare være klogere til at positionere os, og så få bolden ned på græsset, og så spille derfra. For de få gange, vi gør det i første halvleg, jamen der kommer vi forholdsvis enkelt op i den anden ende. Men det hjælper ikke noget, når man kun gør det tre gange på en halvleg. I forsøgte jo også med noget allerede forholdsvis tidligt efter 35 minutter, tager I Olsen ud og sætter Poul ind. Prøv noget lidt nyt. Hvad gjorde det ved holdet? Vi får Poul ind, som vi kan spille på, og som er stærkt til at holde fast i den, men altså, at Chris skal ud, han blev ligesom et offer for, at vi alle sammen har været pivringe. Så det var selvfølgelig synd for ham. Men sådan er det desværre nogle gange. Men altså, vi gjorde det heldigt. Det Poul han kom ind, det gjorde, at vi kunne spille lidt længere bolde, når de kom i deres hårde pres, og så skulle Poul tage den ned, og så skulle vi spille derfra. Det lykkedes ikke rigtigt de sidste kvarter af første halvleg, men jeg synes, det lykkedes okay i anden halvleg. Når I har været pivringe, som du selv udtrykker det, er det så tilfredsstillende og okay, trods alt, med et point i Aarhus? Nå, vi skal bestemt være glade for et point. Helt, helt sikkert. Altså, det var ikke godt for vores side. Og så er der et Horsens mandskab på søndag, som man måske også kan forvente kommer til at spille lidt fysisk. Så det går nok jer, der har hjemmebane. Hvad bliver det for en kamp, tror du? Nå, det bliver langt hen ad vejen nok det samme. Altså, de kommer også til at spille direkte, og de kommer også til at spille på anden bolde og dueller. Så nu har vi fået en kamp her til træner, så vi har i hvert fald vist, hvordan man ikke skal gøre. Så må vi håbe, at vi har lært noget til søndag.